Hej, Birger Hansen. Jeg tænkte, om vi ikke kunne mødes og... Hos Birger Hansen har vi mere end 15 års erfaring med at kæle for vores kunders budskab og identitet. Altid i tæt samarbejde med vores kunder. Det digitale bagtæppe giver dig mulighed for at blæse dit budskab op på et 22x5 meter stort lærred bag dig. Det garanterer, at du har stor gennemslagskraft, når du skal præsentere dig selv og det nye, du har på hjerte. Sammen med dig sikrer vores designere og teknikere, at dit budskab bliver leveret med de stærkeste virkemidler, der er til rådighed. Vores multimediedesigner er eksperter i at skabe levende og spændende præsentationer, som kan kommunikere dit budskab og holde tilhørendes opmærksomhed fanget. Vores grafikere skaber en oplevelse af dit eksisterende materiale, såsom logoer, billeder, video, animationer, præsentationer, talelister osv. Vi kan for eksempel også transmittere direkte tv på det digitale bagtæppe, så alle kan se det klappende publikum og de glade talere på det store lærred. Og vores teknikere sikrer, at alting afvikles perfekt. Birger Hansen sikrer, at dit budskab bliver leveret på den rigtige måde til dine tilhørere, så at det du fortæller bliver en oplevelse.